forbindelse med frekvensomlægningen, så skal der jo investeres voldsomme summer i nye trådløse mikrofonsystemer. Ja, det er klart. Det er jo desværre en af bagsiderne ved medaljen, eller hvad man så må sige. Ja, der er mange, der bliver ramt. Men vi hos Sennheiser har valgt at prøve at hjælpe situationen en lille smule. Et lille plaster på såret. Ja, på Frankfurt-messen i år lancerer vi en kampagne, der løber fra nu og året ud, hvor vi fra Sennheisers side tilbyder 750 kroner til alle, der måtte ønske at købe et nyt Sennheiser Evolution-system. Og det kræver selvfølgelig, at man i forvejen har et Sennheiser-system. Det gør det ikke. Det er en buyback-kampagne, hvor vi tilbyder til alle, der har et funktionelt system, som ligger i det område, der nu bliver fjernet, altså 800-820. Vi tilbyder, at de kan gå til deres forhandler, aflevere systemet til forhandleren, købe et nyt Sennheiser Evolution-system, om det er 100, 300 eller 500, det er ikke vigtigt for os. Og så køber om så at sige, brugerens gamle system tilbage for 750 kroner. Og hvad koster sådan et nyt system typisk? Altså, hvor meget udgør de 750 kroner af den samlede pris? Ja, man kan sige, altså et nyt system, de ligger fra omkring 4500 og op til 12.000 kroner. Så det er en slags 20% rabat? Ja, alt efter hvad du køber selvfølgelig, ikke? Det er klart. Men I har jo også billigere systemer. Ja, vi her på Frankfurt-messen har vi lige lanceret en ny billigserie, der hedder XS-serien. Den er ikke involveret i buyback, den er udelukkende rettet mod Evolution-systemerne. Der er to prislejer. Det ene ligger omkring 2500, det andet kommer til at ligge omkring 3000 kroner. Og hvilket marked retter de systemer sig så mod? De retter sig meget imod musikmarkedet. Det bliver et system, som kommer til at ligge i musikforretningerne, til små installationer, til skoler, til den type. Det er et system, som kan max køre 12 samtidige kanaler. Og er meget sådan et plug-and-play-system, der selv scanner og selv sørger for at sætte sig op og så videre. Så det er sådan no-nonsense billigt system. Og det er nyt for Sennheiser at være i det markedssegment? Nej, det kan man ikke sige. Vi har før haft et system, der hed Freeport, som var endnu billigere endnu. Men grundet hele den her frekvensomlægning og de krav, der ligesom er til trådløst, har man synes, at det var nødvendigt at have et system, der kunne performe, eller stille et højere krav til systemet, selv i den lave ende. Så derfor har man valgt at tage Freeport-systemet ud, som kun var et firekanalsystem, og så putte det her XS-system ind.